Velkommen til podcastserien Dialog med Universet med interviewer Jesper Kort og transmedier Dennis Søndergaard. Denne serie kan også ses på YouTube. Denne episode omhandler magien ved healing. Hej, Dennis her. Inden podcasten går i gang, er der lige to ting, jeg vil fortælle om. Her i weekenden havde jeg en workshop Skab dit liv med bevidsthed. Vælg din positive tidslinje. Jeg sidder og klipper denne workshop nu, og den er snart klar til online salg. Og derfor, hvis du gerne vil have denne unikke, helt specielle workshop, hvor du lærer værktøjerne til at vælge din tidslinje, så hop ind på linket i beskrivelsen og meld dig til på min mailadresse. På dem, der er på min mailliste, får et specielt tilbud, der kun gælder syv dage, inden den bliver frigivet nogle af de ting, der blev talt om. Du har blandet mesterlæreren. Hvordan kan du tiltrække mester i dit liv? Men også Circle of Life. Hvad vil det sige med projektioner og refleksioner? Og så var der et stort emne angående tidslinje. Hvad er tidslinje? Hvordan definerer du din egen tidslinje? Hvordan bliver du i din egen tidslinje? Og hvordan inviterer du mennesker ind i din tidslinje? Samt, hvordan inviterer du dine mestre ind i din tidslinje, i stedet for, at du skal gå på kompromis med dig selv, og går over i deres tidslinje. Og til sidst, hvad kræver det for at være en mester? Og det var kun én ting. Det lyder meget simpelt, når Kuan Ying talte om det, men det bliver nok lidt mere svært at integrere. Ting nummer to. Jeg vil gerne takke for den store tilbagemelding angående Deep Dive og al den hjælp, jeg har fået. Derfor vælger jeg at åbne op for et hold mere, der starter midt slut januar. Så hvis du gerne vil hjælpe mig med at give mig dine udfordringer, til hvordan man slukker tankerne og bliver nærværet, hvordan man tager kontrollen fra egoet, hvordan du finder det, du har lyst til i intention. Så gå ind og se på hjemmesiden deepdive.dk. Som sagt, et hold er kun 10, og der er allerede nogen, der er tilmeldt sig til januar, så der er ikke ret mange pladser. Men jeg ønsker dig alt det bedste her i det grå efterårsvær. Nu starter podcasten. Hej Jesper, og velkommen igen. Tak, Dennis. I det her fantastiske podcast-studie. Ja, det er lækkert. Ja, det er jo lækkert. Tiden løber afsted. Flyver afsted under de ja. optagelser her. Det er allerede tredje optagelse i dag, vi skal i gang med. Tredje optagelse okay. i træk. Ja. ja, så det bliver fantastisk. Ja. Hvad skal vi så snakke om i dette program? Jamen, nu har vi valgt at hoppe et lidt andet sted hen over i det, der hedder healing. Healing? Ja. Hvad tænker du på der med healing? Jamen, jeg tænker bare på øh, hele den fysiske opbygning. Rigtig mange mennesker forventer eller tror, at når der indtræffer en fysisk ting i deres liv, altså ind i deres krop, en eller anden ubalance, at den er startet i den fysiske krop. Ja. Men det, det er den ikke. Nej. Hvis der kommer noget ind fysisk og sætter sig, så har det været minimum tre måneder undervejs i energien. Ja. Og det vil sige, at man skal ind og kigge på, hvordan er vores krop bygget op, hvad det, vi ikke kan se, ja. og hvad har det af indvirkning? Har du erfaring med healing? Det har jeg. Jeg ja. jeg underviser i det. Du underviser i det. Jeg underviser i det. Okay. Ja, jeg tænker nok der var lidt viden <laughs> der der kom ud der. Så øh, så jeg tænker vi får måske en af dem der inspirerer mig, når jeg øh, behandler ja. Rafiel måske. Ja. Han øh, det er i hvert fald ham der har kigget forbi og sagt at han synes at vi skulle have det her emne. Ja. Øh, han er her også. Har jeg responderet på, så jeg tænker ja. han øh, kigger ind om et øje, øjeblik og det fortæller han. også en masse om det, da han det jo det er, han. er healings engel, kan man sige, ja. er engel. Men hvordan bruger du healing i dagligdagen på dig selv? Jamen, jeg bruger det. Øh, for mig er healing jo at gøre hel. For mange mennesker er det jo, hvis man ikke ved så meget om det, at sætte over et hjørne og brumme lidt og sætte i lotusstilling. Men for mig er det jo ligesom mig, der være her med os to. Vi sidder her, har det fantastisk i hinandens selskab. Så heler vi hinanden op. Mm -hmm. Det er også healing. Eller et kram fra en god ven. Øh, moren, der går hen, eller faren, der puster på knæet når det lille barn har slået sig, og så videre. Så healing er for mig mere det at gøre helt og, og fylde op. Ja. Men det er jo energi. Energi kommer et sted fra, og når man bevidst healer et andet menneske i en session, hvor, hvor kommer energi fra? Kommer ja. den det samme sted fra, der findes jo forskellige... Uh... Nu skal du vende med dine spørgsmål. men det er jo en teaser for, hvad der skal komme. Yeah. Det er i hvert fald noget af det, jeg, jeg tænker... Det er nogle skal, af de spørgsmål, du vil stille. Jeg tænker, kunne være spændende at høre Rafi eller om. Yeah. Ja. Lækkert. Men uh, ja, tjekker ud, og så må se, om han kommer. Om han kommer, eller der er en anden, der graver ind foran. God dag. Vi er den der kaldes Rafael. Erging Raphael. Vi har forstået at du har hidkaldt os denne dag. Det er første gang vi skal være med i dette univers eller det I kalder samtaler. Ja. Så derved skal vi lige justere mandens krop lidt til at vores energi passer godt sammen. Da det er et stykke tid siden vi har haft denne her påførelse af krop i men lad os starte med at fortælle, du forstår, at healing er en væsentlig ting, og healing er alt, hvad der eksisterer. Fordi som du selv startede ud med at sige, healing er en frekvens, og alt er frekvenser. Vi skal ikke gå helt ind i matrixen og hvad illusioner og hvad er der. Men lad os starte fra en ende af, så du kan være togholder, så vi får bygget det op, så det passer til den viden, det er struktur, du gerne vil have frem via denne samtale. Ja. Jamen, vi kan jo starte øh, helt basis med opbygningen af den fysiske krop med overfald, chakrasystem. Hvordan er sammenhængen i det? Meget kompliceret, men yderst simpelt. Når du som sjælslys vælger at vinkanere ind i fysisk form, så går du igennem nogle processer, hvor du vælger at sige, hvad for nogle egenskaber du vil være. Vi går ud i det, man kalder mellemlivet på nuværende tidspunkt. Når du opholder dig på mellemlivet, så vælger du at sige, hvad for nogle egenskaber er væsentligt, du skal have med til det stykke, du skal. Man kan sige, at du samler værktøjet til den opgave, du har valgt at vil have. Så du samler din intelligens, du samler dit udseende, du samler din formåenhed. Altså, alle de ting vælger du at sætte sammen og sige, det er det, jeg har behov for at have med i min rygsæk, for jeg kan løse den opgave, jeg gerne vil ned og erfare, altså udvikle egenskaber. Og der er det væsentligt for lytteren at være bevidst om, det er, at det her fysiske element, det er ikke hele virkeligheden. Virkeligheden er, hvor vi er, og så vælger man at den inkarnerer ind eller går ned i den fysiske verden for at erfare ved at udbygge sine egenskaber og sine evner. Når man har samlet de her ting, man gerne vil have, så har man det, man kan kalde programmeringen til, hvad der skal være. Og derved så vælger du så at finde de bedste træner til det, du har behov for, når du træder ned. Og der vælger du at finde det, man kalder en moder Altså den, der skal sørge for at udvikle din fysiske krop i sit leme, så den er klar til at indtræde i manifestationen. Og derved så vælger du også det, man kalder faderen, der skal give energien til den fysiske krop, så den kan udvikle sig. De her to sjæle vælger du at bede om, at de skal assistere dig i denne plan, der er. De vælger at inkarnere ind i jeres tidsramme noget før. Du vælger at komme grundet udviklingstiden. Og derved så på et tidspunkt, så er fosteret klar. Og så vælger du som sjæl, at skal inkarnere ned i den fysiske verden. Så man har valgt sine forældre selv? Ja. Selvom folk tit brokker sig lidt over forældrene, så har vi faktisk selv valgt dem. Du vælger selv dine forældre ud fra deres egenskaber til at kan gøre det, hvor du skal søge modsat retning. På grund kan man sige, at dine forældre skal være dem, der motiverer dig mest til at være væk fra dem. Ja. Så du kommer ud og er selvstændig og løser dine egne opgaver. Ja. Men det her hvide sjælslys skal så inkarnere ind. Og det gør man via det, man kalder et sjælsprisme. Hvor hvis du forestiller dig et prisme, der er trekantet, så har du alle dine opgaver i det ene hjørne. I det andet hjørne har du så alle egenskaber, og karmiske ting fra din mors, den sjæl, der er din mor, og så har du så i det tredje hjørne din fars egenskaber og udfordringer der. I denne trekant, der opstår der det, der kaldes et prisma. Derved vælger du at lade dit hvide sjælslys gå ind og blive forurenet, og vi kalder forurenet, ja. vi kan også kalde det forbringet, og ud af dette lys, ud af det her prisma, kommer der de her syv grundfarver, som I taler om i chakrasystemet. Og derved så kommer chakrasystemet ned, altså den røde, den orange, den gule, den grønne, den blå, den violette, den indigo farve. Og det her chakrasystem har så denne forvrængning fra hvad dit hvide sjælslys er, der indeholder alt. Fordi hvis du skal ind og lære at udfordre dig selv, så hjælper det ikke noget, du har fuld intelligens. Så kan det være, at du har valgt ikke at tage ret meget intelligens med, fordi du gerne vil have nogle udfordringer i, at CPU'en eller tankerne, eller hvad man kalder det, ikke kører for hurtigt, men derved skal du udvikle nogle andre evner i at være empatisk eller være fysisk på nogle andre måder. Og derved så er denne forurening eller forvrængning af det hvide lys, så laver du det her chakra, altså de her syv farver, der kommer chakrasystemet. Chakrasystemet begynder at rotere, og derved udstråler chakrasystemet det, man kan kalde et lysfelt, man kalder aurafelt. Aurafeltet er så det energivibrationelle felt i den fysiske form, og det aurafelt vælger så at indstråle det, man kan kalde den fysiske biomasse, altså, krop. altså kreere kroppen. Ja. Og ud fra den forvrængning og de ting, der er der så, hvis man har handicap, eller hvis der er lidelser, eller andre ting, det ligger via chakrasystemet, at det er det, du har valgt, at du vil gennemleve. Det kommer ud i overfeltet, overfeltet sørger for, at man kan kalde det blueprintet, kommer ind og kreerer den fysiske biomasse. Og den fysiske biomasse udvikles så via din mor, og derved kommer ud af din mor, når hun vælger at føde dig og så træder du ind som sjæl i denne biomasse, og skal lære at navigere i den, og få den til at køre. Når vi så skal til at tale angående det med healing, så er det vigtigt, at alle mennesker kan se aura. Og der er mange mennesker, der siger, at det kan vi ikke. Men hvis du, kære lytter, tager dine to pegefinger mod hinanden, og rører hinanden, altså trykker dem sammen, og lige trækker dem fra, så du kan få et papir imellem, og du sidder og ser ned imellem der, så kan du se et lysende felt mellem de to fingre. Hvis du trækker dem lidt længere fra hinanden, så kan du se, at der er to lysende felter ude for hver fingerspids. Ja, det er rigtigt. Og det er det, man kalder det eteriske leme. Det er det lille, tynde lysleme tæt på huden. Det er det, man kan kalde beskyttelse af det fysiske element, vi kalder det eteriske leme. Det eteriske leme er meget, meget, meget stærkt det er meget, meget sejt. Altså sejt, det er ikke, at man skal være smart, men sejt, svært at rive stykker, det er meget tæt. Især ved en lille baby. Så ved små babyer er det meget stærkt, og man kan tydeligt se det ved babyer. Og især op ved hovedet, indtil kraniet er begyndt at være helt fast eller stift. Knoglerne massen er blevet stift der i en alder omkring treårsalderen der kan man se det meget, meget tydeligt, at der er denne pulsering af energi ud fra kronecentret. Og kronecentret? Det kommer vi til. Godt. Så derved, når du har dette øh, eteriske leme, så er det det, der beskytter dig mod det, man kan kalde vibrationelle indstråling. Man kan tage i jeres verden trådløst net, radiosignaler, men også projektioner og meninger. Men jo mere man vokser op, og jo flere ingredienser, man vælger at indtage i fysisk form ind i den fysiske biomasse af kemiske stoffer, jo mere bliver det eteriske leme nedbrudt. Og hvis du tager stoffer, altså narkotikummer, ja. alkohol, smøjer, alt det, så sørger det for at rive nogle små sprækker i det, man kalder det eteriske leme. Og derved så vil healing være rigtig god til at kan genopbygge det eteriske leme. Men det etæriske læme, hvis for at få det opbygget, så gælder det ordentlig søvn, ikke ret meget stress, men også sørge for, at du har dine vitaminer og mineraler, altså alle næringsstoffer til den fysiske krop skal være der, så vil den eteriske kunne begynde at reetableres. Uden på det eteriske lag, så har man det, man kalder det emotionelle, eller man kalder det også det astrale lag i jeres verden. Ja. Det emotionelle, det betyder følelser. Ja. Der har du følelserne. Så du har den fysiske krop, så har du det eteriske, og så altså ligger følelserne lige udenfor. Uden for følelserne i næste lag, der har man det, man kalder det mentale lag. Det mentale lag, det er jo så der, hvor dine tankevirksomheder er. Uden på det mentale lag har man så det, man kalder det kausale lag. Kausale lag, det er der, hvor dine programmeringer ligger. Altså der, hvor at man kan kalde det, det er der, hvor at man kalde det, det, Hvad siger du? Man man kalde det plan, eller? Ja, man kunne godt kalde det men det er ikke sjæl på den måde. Man kunne også kalde det blueprint-salen, men det er sådan lidt mere, det er også der, du bygger dine vaner, dine rutiner og sådan noget op, ja. der ligger derude. Det er derude, du skal hele, hvis du skal ind og have fat i at ændre den fysiske krops rutiner. Ja. Fordi mange mennesker, når, nu ved vi godt, det er et sidespring, men mange mennesker, når man har en vane, så er det ikke engang noget, man tænker over, og det er ikke noget, man føler, det er bare noget, man gør. Og derved ligger det uden for tankeplanet. Ja. Fordi det kommer ind inden. Det giver god mening. Så derved, man kan også sige, det er der, de autonome systemer ligger i den fysiske krop. Altså, hvordan det hele fungerer. Ja. Så når man vælger at se på det, så mange mennesker lytter ikke til deres følelser. De føler ikke deres følelser, de sanser ikke deres følelser. Og i deres følelser, det er der, hvor at man kan sige, at alt materialiserer sig. Jo tættere du er på kroppen, jo nemmere er det at materialisere sig inde i den fysiske verden. Og det er også derfor, vi siger, at det mentale, når man tænker, materialiserer. Men det kan ikke materialisere ind over følelserne, for følelserne ligger tættere på den fysiske plan, så at sige. Og det er et helt andet, hvor I skal ind og tale om manifestation. Men når du føler noget, og tænker noget andet, så skaber det et spændingsfelt mellem det, man kalder det mentale leme og det astrale, emotionelle leme. Og det spændingsfelt kan blive utrolig stort blandt mennesker. Så altså, længe... i det, i det enkelte menneske? I det enkelte menneske. Ja. Det kan blive meget, meget, meget stort spændingsfelt. Hvis vi siger jeres verden, der har I jo mange af jeres mobiltelefoner, det er jo 12 volt eller 6 volt, du kan nemt bygge op til 50.000 volt i det her spændingsfelt. Hold da op. Så det her spændingsfelt kan nemt brænde alt elektronik af i den fysiske verden. Ja. Det er et meget, meget kraftigt spændingsfelt, der kan opstås mellem tanker og følelser. Ja. Og hvordan opbygger man det spændingsfelt, der ved, de bliver flyttet fra hinanden? Jo længere de kommer fra hinanden, jo mere kraft er der i spændingsfeltet. Og det er ikke hensigtsmæssigt, at er højt spændingsfelt der. Nej. Så når man så taler om, at det eteriske leme er nedbrudt, så det her spændingsfelt kan gå ind igennem det, man kalder det eteriske leme, og gå ind i det fysiske form. Og det vil sige, at alt i den fysiske form, der sker i den fysiske form, både forbedringer, men også forværinger. Det er i kraft af det felt rundt om den fysiske krop. Så når man går ind og skal korrigere de her ting, så hjælper det ikke noget at skære ting ud af den fysiske krop. Det er hensigtsmæssigt at fjerne noget fra den fysiske krop, hvis det er trådt ind i den, men hvis du ikke ændrer spændingsfeltet så kommer der noget, der er endnu mere intenst. Og der er det mange mennesker tænker over, hvis vi bare tager i kraft af det, I har talt om med Møllinggruppen tidligere, angående jeres anden sal og 12. sal, og jeres stress og jeres ego. Der er mange mennesker, der tænker, jeg skal betale min husleje. Jeg skal kunne leve op til mine forpligtelser. Jeg skal gøre det, der bliver forventet af mig men rent følelsesmæssigt er, at jeg er træt, jeg har behov for ferie, jeg har behov for frihed. Hvis det spændingsfelt bliver ved med at være der, følelsen bliver stærkere og stærkere, jeg skal have fri, jeg skal slappe af, og tanke, det mentale felt bliver, at jeg skal præstere, jeg skal gøre, så på et tidspunkt vil sygdom indtraf ind i den fysiske krop. Og hvis du så ryger ind på det, man kan kalde hospital, så vil dit følelsesmæssige jeg begynde at sige, at der er nogen, der tager sig af, jeg får omsorg, og dine tanker siger, at jeg har ikke tid til at blive syg. Og her, kære lytter, vil vi gerne tale med dig angående ikke manifestation, men det, man kan kalde affinitet, altså svingninger, men også positiv affirmation. Fordi prøv engang at forestille dig, at du har et stykke papir foran dig hvor du skriver, jeg er rig, jeg er ung, jeg er smuk. Det skriver du ned på dette papir. Jeg er rig, jeg er ung, jeg er smuk. Og hver gang du ser dette papir på dit spejl eller på dit køleskab, så læser du, jeg er rig, jeg er ung, jeg er smuk. Jeg er rig, jeg er ung, jeg er smuk. Forestil dig, at du kan sige denne mentale sætning. Men på det følelsesmæssige plan føler du dig gammel Fed og fattig. Føler dig gammel, fed og fattig. Prøv at fornemme energien. Hvad tror du manifesterer sig? Det sidste. Det sidste. Så derved, når vi går tilbage til hospitalsengen, hvor det følelsesmæssigt siger, ah, det er rart, der er omsorg, jeg slapper af, og tankerne siger, jeg har ikke tid, jeg skal ud og arbejde. Hvad tror du, der bliver ved med at ske? Det var et spørgsmål. Det var et spørgsmål, vi skulle svare på. Det er klart, så vil du hele tiden bygge mere og mere op af, at du jo selvfølgelig skal ud og præstere. Nej, du vil blive i hospitalsengen. Øh, ja, For det motiverer dig ikke til at komme væk. Nej. følelserne er der ikke. Så hvordan bliver man rask? Det er, når du føler, at du gerne vil være i live. Når du føler, at du ikke vil overleve. Når du føler, at jeg vil live, være i live. Jeg har noget mere, jeg vil føle. Jeg har noget mere, jeg vil fornemme. Og tankerne siger, ja, vi bakker dig op, følelser. Vi skal sørge for at finde noget at leve for, i stedet for at overleve. Og når tanker og følelser ligger i samme frekvensniveau, altså samlet, så kommer manifestationen meget hurtigt. Inkorporationstiden fra, når tanker, følelser og kausallægemet er i resonans, så manifesterer du med det samme. Og lige så snart der er gap mellem følelse, emotionel leme, og det, hvad det hedder nu, mentale leme, og det kausale leme, så tager det lang tid, for tingene er indtræde. Og der kan vi så sige, er du holistisk tænkende? Det vil jeg mene, ja. Godt. Har du erfaret af, at når du nogle gange gør nogle ting, så kommer der konsekvens af de ting forholdsvis hurtigt? Ja. Men hvis du sammenligner med nogle andre, der ikke er holistiske, tænkende eller bevidste, og man kan kalde dem, der bare vælger at underholde sig, når de gør ting, så kommer konsekvenserne ikke særlig hurtigt? Nej. Har du, er du bevidst om det? Det er jeg meget bevidst om. Har du svaret på det? Det er jo, fordi man har den viden til det, at... Nej. Nå. Et holistisk tænkende menneske vælger ikke at være offer. For det holistisk tænkende mennesker ved, at alting, der foregår i dit liv, er noget, der kommer til dig, fordi det er en begivenhed, du skal lære af, du skal udvikle dig i. Ja. Så derved ser du ikke ting som offer. Og det vil sige, at når ting kommer ind i dit liv, kausal, man kan sige en vane, noget der indtræder, så er det mentale, prøver ikke at flygte fra det, den prøver bare at se på det og tænke, okay, er det det, jeg har bestilt? Og det følelsesmæssige går ikke ind i offerrollen og synes, det er synd. Og det vil sige, når man er holistisk tænkende, og jo højere du vibrerer, hvor du er i overensstemmelse med, at alt, hvad der kommer til dig, det er på baggrund af, at du skal lære. Det vil sige, at det kausale, og det mentale, og det emotionelle leme er meget tæt sammen, så manifesterer det sig hurtigt. Hvis du er der, hvor du ikke er holistisk tænkende, og tænker, hvorfor sker det her, det er ikke noget, det er også synd for mig, og tankerne, det overgår altid mig, at jeg er altid uheldig, og følelserne siger, Huha, hvor er det synd for mig, jeg er meget tyk, og nu skal jeg igennem det hele. Så er der et stort spændingsfelt, hvor det er langt fra hinanden, og derved så tager det længere tid at materialisere ind i den fysiske verden. Så derved har du det, hvis du er holistisk tænkende, og synes det er uretfærdigt, at du ikke engang kan tænke på en burger, og så er du tyk. Det er fordi, at der er stor resonans imellem alle dine felter, og det er det, healeren kan. Det er, at han kan lave det. Så hvis vi kommer lidt ind over healing, som det her program skulle handle om, så en af de væsentligste ting til at afklimisere de her store ting. Lad os prøve at stille et spørgsmål til dig. Hvis nu der opstår en stor statisk spænding. Lad os sige, at du går på et nylongulv, og der foregår denne spænding, og du rører ved noget. Gør det ondt at røre ved vandhængen? Det giver et ordentligt smæk, ja. Ja, men hvordan kommer du af med denne overspænding? Det får man ved at holde om et eller andet, der giver jordforbindelse. Præcis. Så det optimale, kære lytter, for at du kan få det her spændingsfelt, som vi siger, op over 50.000 volt, det er af med sko og strømper og ud på jorden. Ikke lang tid. Lige så snart du træder, så vil dine hele molekyler i den fysiske form og i din eteriske lemer sørge for at afklemmesere og forbinde. Så derved, det optimale, hvis man var healer, inden man gik i gang med at hele et objekt, det var, at man havde en groundingsmåte, altså en earthing modde og bad folk om lige at stille sig på 10-20 sekunder, eller tage dem ud. Nu er det svært på grund af jeres værskift i jeres nation, men hvis man kunne få dem til at grounde til jord, inden man gik i gang med at behandle. Det vil være det helt klart optimale, fordi så er overspændingen væk, og så kan man begynde at sy eller sørge for at lyne de her lemer sammen, så der er større tæthed og større forbindelse. Det, der bare er den største udfordring ved det, det kan du allerede tænke nu, det er, hvis du sørger for, at personen får lige med sit følelsesmæssige leme godt fat til det eteriske leme og det mentale leme godt fast til det følelse-emotionelle leme, altså astral-lemet og det kausallegeme stadigvæk er der, og man ikke får behandlet det. Så hvis folk ikke ændrer deres vaner, så indtræder det endnu hurtigere, efter du er afklimatiseret, og lemerne er sammen. Ja. Så derved er det vigtigst, som mange healere ikke er bevidst om, det er at nøje finde ud af, hvad er årsagen til denne ubalance, for det er nemt at fjerne ubalancen, men ubalancen tiltræder endnu hurtigere, hvis du ikke har fundet ud af årsagen til det. Vi ved, vi har foregået taget nogle ting, men lad os sørge for, at du også får stillet dine spørgsmål, som vi lovede til at starte med. Undskyld. Nå, det, det var rigtig fint. Det var, det var en god gennemgang, jo, kan man sige. Helt fra, fra spæd til, til, til voksen næsten. Men de energier, der kommer igennem, hvis der er nogen, der sidder og tænker på det, hvor, hvor kommer sådan en energi fra, hvis en healer stiller sig op og begynder at, at hele på et menneske, der har en ubalance? For at healeren kan bringe energi igennem, så skal healeren selv være i balance. Og der er det så igen, at der er mange healere, der ikke er i balance, og ikke engang kender til det her med, at jordring er vigtig. For hvis healeren stod med bare tær, og sørgede for at være grounded, mens de healede, så ville det være endnu bedre. Men det, der er i det, det er, at det er en universel flow. Og flowet løber hele tiden. Men forestil dig lidt. Forestil dig et sommerhus, hvor du lukker ned for sommerhuset og går på vinter. Og i løbet af foråret, så skal du ud i sommerhuset igen. Så tænder ja. du for vandet og tænder fra vandhanen inde i sommerhuset. Det, der kommer ud, er brunt. Ja. Det er krumset og der er en masse orker i det. Ja. Men hvis du lader det løbe et stykke tid, så begynder vandet at blive klarere og klarere og klarere. Så det en healer faktisk gør, det er, at de har flået, og ved at de healer jævnligt, så har de ikke denne opstopning i energien, hvor det er besmittet. Det er ikke sådan, at healeren kan mere end andre mennesker. De sørger bare for, at flåde i dem er løbende hele tiden, så energien er ren. Det tænder vandhænden til det de har vandhanen løbende hele tiden, ja. stort set. Og derved, så er det også, at hvis vandet løber hele tiden, så selve filterne bliver ikke stoppet til. Men du er bevidst om, at hvis vandet har været slukket, og I også for vandværket, og det hele starter op, så skal du til at tømme de her filter, I har i vandhængen, fordi der er alle mulige kalk og grus og forrørende og alt det. Ja. Og det er det, der sker ved mange mennesker. Det er, at de ikke har et flow, så de, det er forkert at sige, kalker til, men flådet står stille, og al stillhed. Man kan bare tage et vandløb, hvis du tager et vandløb i jeres natur, og retter ud, og vandet løber lige, så går vandet i forrødelse. Vandet skal kastes rundt og have sving. Der skal være bevægelse, der skal være dynamik, og det samme skal der være i livet. Hvis livet bliver for ensformigt for så bliver det degenererende, og degenererende går i forrødelse. Og det er det, healeren hjælper på. Men det første, healeren hjælper på, det er at sørge for, at de her lemer bliver bundet sammen. Og lige så snart lemerne bliver bundet sammen, så er det op til bevidstheden af sjælen, altså personlig bevidsthed, om ved at gentage det hele. Så healeren kan ikke helbrede. Der er nogen, der tror, at healer helbreder. Healer helbreder ikke. Healer sørger for, at er der, så tingene bliver skyllet igennem. Så du skal se det lidt som om, at hvis du har været til fest, og har dit jakkesæt eller fine kjole på, og du har spildt rødvin ned af det, og tabt noget sovs, og kommet til at falde, så du har lidt græs på knæet, så er det lidt beskidt, din påklædning. Denne påklædning kan du sende til et renseri, og renseriet vil så sørge for at rense alle pletter af, og sørge for at presse det, så du kan få det hjem igen. Det er en tale, det healeren gør i dit energifelt, renser dit energifelt og giver dig det til på igen. Hvis din adfærd ikke har ændret sig, og din reaktion ikke har ændret sig, at du stadig går til fest og spiller rødvin og sovs, så går der ikke lang tid, så er du lige så beskidt igen. Og det er det, vi taler om i det kausale leme. Ja. Og der er ikke ret mange hiler, der hiler i det kausale leme fordi det kræver, at der er en kommunikation til sjælsplanen fra healerne. Og det vil sige, at de skal være meget åbne i deres intuition og være åbne i deres sted, for at kan lave denne forbindelse i at kommunikere ind på det kausale plan, sjælsplanet kunne man også kalde det, og sørge for at få ændret de her mønstre, de her vaner, det her man vil kalde selvsabotage, og derefter gå ind og hele det mentale og give roen, slukke tankerne, og ind i det følelsesmæssige at få det til at føle stabilt. For følelser skal man se som vand. Når følelserne er i ophav, så er det ligesom et stormvær ude til havet. Du kan ikke navigere i et hav, der er i stort oprør. Nej. Du skal have følelserne til at falde til ro, og derved kan man også sige, at healeren skal ind og have havet, følelserne til ro, ja. slukke tankerne, og så ud i det kausale leme. Ja. Og det er der ikke ret mange, der gør de fleste får måske følelserne til at falde til ro, og ikke så meget med tankerne, og derved giver det en meget, meget stor følelse af, ah, jeg har det meget bedre, men folk går meget hurtigt ud og genaktiverer det hele, fordi der ikke er blevet hilet op i alle de andre lemmer. I mønstrene, er ja. Giver god mening. Nu løber tiden jo. Øh, så hvis lytteren sætter derude og tænker, jeg vil gerne hele mig selv, kan man, kan man påkalde jer fra den anden side? Kan man påkalde ærkeenglen Rafael Eller nogle healingsengle? Kan man lægge hænderne på sig selv? Hvad kan man gøre for sig selv, inden man lægger sig til at sove, for eksempel? Hvad vil jeres råd være der? Det optimale er, som vi siger, sørg for at grounde. Og derefter så kommer vi ind til hele det fysiologiske. Sørg for ingen stress, ingen alkohol, ingen hvad det hedder, kemiske stoffer. Sørg for at hele dine mineraler, vitaminer og alle... Alle næringsstoffer er på plads. Fordi hvis det er på plads, så begynder dit eteriske leme at være stærk. Og ja. det er det aller, aller, aller vigtigste. Det er, at du hele tiden sørger for, at den fysiske krop er i orden, så det eteriske er der. Fordi vi kan godt sige, at man kunne godt gå ud i det kausale og gå fra. men det nemmeste for de fleste mennesker, det er at sørge for, at der er de ordentlige næringsstoffer i den fysiske krop, og ikke noget kemisk. Og der er der mange mennesker, der vil være udfordret, fordi de mønstre, de har med chokolade, alkohol, smøger, kokain, det kommer ud fra det kausale læme. Ja. Så derved så er det sådan begge veje. Men hvis du sørger for, at din energi er der, og du så vælger at gå ind og få grounded, altså få spændingsfeltet afledet, og gå i ro, så er det vigtigste, der at sørge for at lade følelser falde til ro. Og den bedste måde, du får følelser til at falde til ro på, det er at anerkende dem. Du behøver ikke at gå imod dem, bare at anerkende dem. Anerkende, at du er træt. Anerkende, at du føler, at du er trist. Anerkende, at du er lykkelig. Anerkende, at du føler at det, du føler. Ja. Du behøver ikke at forandre det. Bare at anerkende det. Bare anerkende, at det er der. Og så vil du se, at det falder til ro. Fordi følelser omhandler tit, at de ikke bliver set og anerkendt. Når følelserne er faldet til ro, så kan du begynde at tænke på det mentale. Og tænke på det mentale er sådan altså modsatrettet af det, vi egentlig vil sige, fordi du skal ikke tænke. Du skal slukke tankerne. Stille og roligt. Bare find den indre ro tanker. Om du vælger at gå ind i åndedræt og føl følelserne. Føl dig godt tilpas. Føle, hvor du er. Tanker. Så tager du en intention. Og intentionen, der beder du om, at du gerne vil modtage assistance og healing på det niveau, der er bedst for dig. Du beder ikke om at blive god. Du beder om at blive healet for det, der er bedst for dig. Fordi de hjælper dine skøtsoner og hjælper ved, hvad der er bedst for dig. Fordi nogle gange er det ikke godt at få rigtig meget energi, hvis man ikke skal bruge det. Nej. Så bliver man stresset, og man bliver raskløs. Det er ikke hensigtsmæssigt at blive afledet helt af energi, hvis du har en meget, meget stor dag i morgen, hvor du skal bruge energi til at holde dit felt, så du ikke tager imod projektioner. Så beder du om, at dem, der tjener dig bedst og kender bedst, kommer og hiler dig. Og så om du lægger hænderne på lysken i begge sider, eller om du lægger dem på solplex og maven, er ikke så væsentligt du bliver guidet til, hvor det føles bedst. Og det kan godt være, at du flytter hænderne løbende. Men du vil mærke, at dine hænder begynder at blive varme. Du vil mærke en energi. Du vil mærke en tilstedeværelse. Lad være med at tænke om, hvem der er der. Bare anerkend, at der er en tilstedeværelse. Du bliver holdt. Du bliver set. Du bliver holdt. Og derved vil energien begynde langsomt at flyde i dig. Ja. Det og så gå i dybt dvale. Og så vågne op i morgen som et meget, meget klart menneske, og være bevidst om, at du gentager det hele, fordi du ikke har ikke været ude og hele det kausale, kausale længe igen, for der skal du have hjælp. Ja, fantastisk, Raphael. Stik en gennemgang. Godt. Vi er den, der kaldes Raphael, den ærkeenglen, der arbejder med menneskeheden angående healing og stabilisering af energifelter. Vi er taknemmelige for at få lov til at deltage i dette program. Tak. Tusind tak. Ja, Dennis. Det var Raphael. <tøk> Ja. Så skal du lige tilbage igen. Du er ikke vant til at have hans energi igennem Så tip. Jo, han kommer. Han kommer han en gang? Ja, i ja. privatstation eller okay. sådan ja. ja, han skulle lige justere okay. din energi. Okay. Ja. Så, jo. Så der fik vi en gennemgang. I, det ved jeg ikke, hvad I har. Kroppen. Og, lidt der, ja, wow. der, var, der var meget, meget høj energi igennem, så det, ja. var, det var dejligt. Det var fantastisk. Ja. Og tusind tak for det. Ja. Så blev vi lidt klogere på... Lærte du noget nyt? Jeg synes, ja. Der var okay. meget godt. Rigtig meget godt. Jeg tror også, lytterne er blevet informeret rigtig godt derude. Og Der en lille, lille selvhjælp til sidst, hvor man kunne hele sig selv op. Så okay. det var dejligt. Lækkert. Ja. Så tak for dig. Ja, selv tak. Og tak for dig. Til næste gang.